Vi skal i dag læse fra Filipperbrevet kapitel 1, vers 12 til og med vers 14. Jeg vil have, at I skal vide, brødre, at forholdene her hos mig snarest har ført til fremgang for evangeliet. Så det bliver klart for hele, i hele borgen og for alle andre, at det er for Kristi skyld, jeg er i lænker. Og i tillid til Herren har de fleste af brødrene ved mine lænker fået større mod til at tale ordet uden frygt. Paulus sidder i fængsel. Han er blevet fængslet, fordi han har forkyndt evangeliet. Og det er selvfølgelig noget, som præger måden, menigheden i Filippi tænker om Paulus. De er bekymrede. De er kede af det, og de beder for ham netop om, at han har blevet løsladt. Og de er selvfølgelig i sorg over, at han nu sidder i fængsel. Og han beroliger dem. Han siger, ja, jeg sidder i fængsel. Ja, jeg er i lænker, og selvfølgelig er det træls og alt det her. Men ved I hvad? At jeg sidder her i fængsel, det er faktisk ført til fremgang for evangeliet. Det er blevet sådan, at nu når jeg sidder her i fængsel, og vi ved ikke helt præcis, hvor det er, men sandsynligvis er det i Rom. Når jeg sidder her i fængslet, så er ordet, som jeg har forkyndt, og årsagen til, at jeg sidder i fængsel, blevet spredt rundt omkring her i borgen, hvor jeg sidder. Så alle de her mennesker, som farer frem og tilbage her, de ved, hvorfor jeg sidder her. Det er på grund af evangeliet. Og det har gjort, at nogen er blevet nysgerrige. Det har tænkt, hvorfor i alverden sidder han i fængsel? Og hvorfor er det, han holder sig fast ved den her ideologi? Hvad er det, som betyder noget? Og så er de blevet nysgerrige, og de har spurgt måske mig, eller spurgt en af mine medarbejdere. Og så har de fået evangeliet forkyndt. Og flere af dem er kommet til tro på Jesus. Så I skal ikke være alt for ked af det, at jeg sidder i lænker. Det er ikke, fordi jeg ønsker at sidde i lænker, men Gud bruger til noget fantastisk godt. Det er for Kristi skyld, jeg sidder længere. Og det er det, som de har lært, de her mennesker i borgen. Og det er dem, jeg får lov til at aflægge vidensbyrd for. Men ikke nok med det. Også nu, når jeg sidder her er blevet lænket for evangeliet, og for at forkynde evangeliet, så er alle de kristne her i området i Rom, de har fået endnu mere tillid til at forkynde evangeliet. Man skulle tro, det går ikke den anden vej, men de får faktisk mere tillid at prædike ordet, fordi de hører nu, at jeg sidder i fængsel, og så hører de, at folk begynder at snakke om det. Folk bliver nysgerrige omkring min fængsling, og det gør simpelthen, at de andre de får forløst et eller andet i sig, så at også de får mod til at forkynde evangeliet. Så venner i Filippi, tusind tak for jeres forbøn. Tak for jeres store gave, men I skal ikke være alt for bekymrede. Gud, han er virksom, og han arbejder her i Rom, og mennesker kommer til tro på Jesus. Jeg får lov til at aflægge vidnesbyrd, og mennesker, som er andre kristne, som er omkring mig, de får mod til at aflægge vidnesbyrdet og dele ordet med andre. Så der sker noget, og tak Gud for det. Se, hvad kan vi tage ved lære af her? Nu lever vi ikke i et land, hvor man på den måde bliver forfulgt af at forkynde evangeliet. Der er måske nogen, der bliver lidt sure, hvis vi siger, hvad der står i Bibelen, men det kommer ikke til at koste os noget særligt, vel? Men alligevel, så er det noget, som kan gøre os stille nogle gange. Det kan tage modet fra os, bare det her med, at vi bliver holdt lidt udenfor og set lidt ned på. Men jeg tror faktisk, vi skal lære det her, at når vi oplever modgang, Så for evangeliets skyld, så er det selvfølgelig, fordi den onde prøver at gøre noget imod os. Men Gud vil vente til noget godt. Så når du oplever modgang, og hvis du kan, så prøv at se efter, hvordan kan jeg i den her situation forkynde evangeliet? Hvordan kan jeg pege på Jesus? Hvordan kan jeg aflægge vidnesbyrd også i den her situation? Og det vil vække nysgerrighed. I hvert fald, så tænker jeg, at det er vigtigt for os, der har en særlig ledelsesopgave i menigheden, at når vi oplever, at bliver talt ned på, bliver holdt udenfor, bliver latterliggjort, at vi netop overfor kirken holder fast i ordet og viser menigheden, at selvom det koster os modgang, selvom det koster os latterliggørelse, så er det her det vigtigste for os, det ønsker vi altid at holde fast i. Og det vil give frimodighed til hele kirken. Se, hvad får du ud af det her? Hvad giver dig mod til at forkynde evangeliet? Og tør du i din hverdag, i de situationer, du er i, netop at aflægge vidnesbyrdet?